sammen, velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg bare sådan snakke lidt om, at jeg har været syg de sidste 5 dage med jer. Hold da op. og vi har set rigtig meget YouTube. Sådan blandt andet Chas og Mika. Og vi har set Max Mønster, så vil jeg sige Mønsterfamilien, men det er jo også Max, ikke? Så jeg er faktisk i gang med at se dem lige nu. Og ja, mig og min mor, vi synes faktisk bare, det er meget fedt at se, så... Hvad vil du sige? Det er ikke så meget. Og så vil jeg bare sådan at sige, at det er mega fedt, at man kunne se det, fordi det er sådan... Ja, det er det, jeg bruger meget min tid på. Ja, hvad skulle man ellers lave? Ja, præcis. Ej, jeg vil sige, det har faktisk været okay. Altså, jeg vidste jo godt, hvem de var, men jeg har ikke sådan rigtig set. Jeg synes, det er meget sjovt, det der med, at de kan få lov til at have sådan 24 timers challenge. Det vil jeg også gerne prøve. Jeg kan da godt forstå, at alle jer unge mennesker godt kunne tænke sig at prøve 24 timers challenge i en slikbutik, eller badeland, eller hvad man kan. Men det tror jeg desværre kun man kan, hvis man er store YouTuber. men ja, det er da meget sjovt at se. Altså, jeg er helt vild med Hanne Mønster. Ja. Hun er bare skøn. Ej, hvad er det, han hedder? Farmand også der. Far Mønster. Finn. Nå, havde han Finn? Finn? Ja. Altså, der er en eller anden over den familie der. De er skønne. Ligesom Morten. De er så sjove. Jeg elsker det, at han skal have stiletter på. Ja. I et døgn? Ja. Ej, det er så fedt. Også fordi han laver sådan nogle ting, man aldrig vil gøre med stiletter. Men det er sådan en anden ting. Han vælter bare og laver karate og alt muligt. Han hænger fast i skuffer. Jeg synes, det er så sjovt. Og jeg elsker, at han klæder Jasmikas hus ud med alle hans tipsplakater. Ej, han er genial. Det er bare så sjovt. Og også Max, Leila og altså hele den familie er bare... Ja, det er en skøn familie. Ja, og Chas, Mika, Elina og Baloo er altså også virkelig søde. Ja. Ja, jeg synes også. Altså, jeg er vild med de steder, jeg er enormt legebørn, begge to. Ja. Og deres datter er bare så sød. Hun virker også lidt nem til gengæld. Ja. Hun er bare med. Ja. Og så ligner hun sin far rigtig meget. Men jeg synes, det er skønt, faktisk. Jeg synes faktisk, hvis det er sådan nogen, du synes, der er dine forbilleder, så er det okay. Okay. Men det er det jo. Så det. Ja. Så skal det nok gå godt. Ja. Okay? Men nu øver du dig lidt i at blive YouTuber. Ja. Vi ses. Hej hej venner. Hej.